Jeg er simpelthen så stolt over at være med til det her projekt. Det er en meget bred vifte af sange. Vi har både total klub-energi, og så har vi de helt store pop-ballader. Noget af det, jeg tror, vi er bedste er at skrive sange, som har noget på hjerte. Så det har de også, men det har godt nok været fedt at lave noget, der også er fuldstændig gak, fuldstændig ud over klippen. Folk kan forvente, at det bliver en fashionabel og samtidig enorm rørende pop-oplevelse.